Det her klip er sponsoreret af Danske Spil. Christiansen, Jørgen Spark. Hårdt sparket ind, det er flot! Det er de her indstuderede små trick i ærmet. Nikolaj Stokholm. Flot, flot, flot mål. Og nu er det jo ikke så tit, at bolden bliver spillet ind over på hjørnet, så jeg troede måske ikke, at jeg ville score på det, men... Det var dejligt, at det lykkedes, og jeg ved, at de er rigtig glade for, at vi fik scoret et dødboldsmål. Det er ikke så mange af dem, vi gør, og det er jeg selvfølgelig også glad for. Men nej, i dag jeg spiller måske en rolle, hvor jeg skærmer lidt med af for vores firekæde for at få lukket OB's giftige kontra og deres gode spillere, offensive spillere. Og det var helt kalkuleret. Jeg synes, det lykkedes ganske udmærket, og det gjorde måske, at jeg ikke kom lige så meget med i deres felt, men der havde vi heldigvis andre spillere, der kunne gøre det. Jamen, Stokken er jo en løber. Han kan godt lide at løbe rundt på banen, og han kan også godt lide at, han har jo altid været sådan en spiller, der godt kan lide at gå fra felt til felt og komme med. Vi har jo arbejdet med at finde sådan en lidt mere kontrollerende rolle til ham, og den havde han også lidt i dag, men man kan jo ikke holde ham helt fra fadet. Men han spiller med hovedet, han spiller med hjertet, han spiller med omtanke, han går til den. Han er en rigtig anfører, og han definerer vores spil. Hans position definerer jo næsten resten af holdets positioner, så når han gør noget, så skal resten af holdet agere fra det. Det er bare en stok indsats igen i dag. Det er altid 100%, og det er imponerende. Scorer et mål, ældste målscorer nogensinde i Superligaen. Det siger vel rigtig, rigtig meget om Stokken. Jeg har kæmpe respekt for ham og den måde, han arbejder på. Han kan hive spillere omkring sig med, og han er en super personlighed og en fantastisk spiller. Se, hvad der sker. Der sparker sammen med sin egen spiller, sparker sammen med Ivan Runje. Ja, det er lige bunden, du er sådan, der går op og rammer ham. Ja, det var Ivan, der røg ned en glidende takling på mig og lavede en ren stempling. Så den skal jeg lige ind og takke for. Jeg kan ikke skylde på nogen andre. Så det gjorde lidt. Det gjorde sgu lidt en alder, men sådan er det. Og det hjælper altid, når man er foran og tager 3 point, så går det lidt nemmere. Ja, nu er jeg jo efter de andre spillere, når de går ud med sådan lidt piv og lidt småslag og slag og sådan noget, så det hjælper det ikke, jeg selv gør det jo. Så det handler om at rejse op og spille videre, og så må man bide tænderne sammen og kæmpe det, man nu har lært. Jamen sådan har jeg egentlig altid været, og jeg må så også sige, at jeg var jo ikke skadet, så hvorfor skulle jeg gå ud? Det havde ikke nogen. Det kunne jeg ikke se nogen grund til. Det ser ikke så godt ud med Stockholm. Jeg synes, meldingerne er, at han kunne spil videre. Jeg synes, der kommer en tomfinger i vejret. Man kan også sætte et smil her fra staben omkring kaptajnen. Det er også det, han altid siger. Man kan altid spille 90 minutter. Og man kan altid. Det smerte er jo bare strøm. Det er jo bare tværbror, der bliver dannet i nervesystemet. Det er jo ikke andet, så det er jo bare at løbe sig igennem det. Det kan man overvinde. Så nej, det er som Stok han er. Det er jo det, der smitter af på på de andre spillere. Og han har en kæmpe stor betydning i den retning også. Vi skal filme den ældste spiller, der har scoret nogensinde, eller hvad?